Dansk Waystage, uddannelse, kursistpræsentation, JAO, DU 2-3. Min uddannelse, jeg var studerende på universitetet før i Kina. Normale, de tager 4 år på universitetet i Kina, men jeg har været kun 2 år, hele år, fordi jeg tager pause, og kommer jeg til Danmark nu. Jeg går på sportsskolen 3 gange om ugen, og de går okay med dansk. Jeg tænker, jeg er ikke så god med at udtale, fordi jeg kun taler dansk i skolen. Jeg taler ikke ud på skolen. Næste år, jeg vil gerne vende tilbage til min hjemland, fordi jeg skal fortsætte min universitet. Jeg lærte om engelsk og økonomi. Bagefter færdig, men jeg vil gerne få en ny uddannelse, men jeg skal finde job først, fordi det koster penge, mange penge. Ja, jeg har ikke mange penge nu, så ja, tak.